til den her. Vi har sat temaet på i dag til at hedde rekruttering til velfærdsuddannelser. Og det er der jo rigtig god grund til. I de senere år så har vi jo jævnligt fået nogle opgørelser, som viser faldende søgning til de 4 velfærdsuddannelser. I begyndelsen af 2023 for eksempel blev det formuleret på den her måde af regeringen i et oplæg til reform af de videregående uddannelser. Der hed det, rekrutteringen til velfærdsfagene er udfordret. Men søgningen til de uddannelser, der understøtter vores kernevelfærd, er faldende. Antallet af ansøgere til lærer, pædagog, sygeplejerske og socialrådgiveruddannelsen faldt med 24% fra 2019 til 2022. Og I vil kunne finde rigtig mange steder nogle lignende opgørelser over den udvikling, der har været her. Samtidig med det, så er det jo, at vi ved, at netop behovet for de her uddannelser er stigende i de kommende år. Mens antallet af unge, der potentielt kunne søge ind på uddannelser, er faldende. Så man må sige, at det er lidt en uheldig cocktail, vi står med her. Stigende behov for uddannelserne, faldende søgning til uddannelserne og færre unge i de relevante årgange. Så spørgsmålet her, det er, hvad gør vi? Og når vi fra Gymnasiernes Bestyrelsesforening har valgt at sætte fokus på det her emne, så hænger det jo sammen med, at over 60% af de unge, som så faktisk søger ind på velfærdsuddannelserne, de kommer fra STX og HF, som er de uddannelser, som vi repræsenterer. Og derfor har de i så høj grad vores interesse. Og til at debattere det her spørgsmål, så har vi inviteret en række personer, som er tæt på den her problemstilling, og som forhåbentlig vil give et bud på, hvad gør vi. Og vi har først her Camilla Wang, som er forkvinde for Danske Professionshøjskoler og er rektor på Professionshøjskolen Absalon. Vi har Maja Bøgter, som er formand for Danske Gymnasier og rektor på Frederiksberg Gymnasium. Vi har Mads Fjord Jørgensen, som er fagchef for Tænketanken Læger. Og så har vi Peter Mink, som er næstforperson i Danske Gymnasieelevers Sammenslutning. Så velkommen til jer alle sammen. Og debatten kommer til at forløbe sådan, at vi giver først de 4 oplægsholdere 4-5 minutter til at introducere deres syn på problemstillingen, og derefter måske nogle spørgsmål, kommentarer til hinanden. Derefter vil jeg invitere jer og andre til at komme med nogle indlæg og også selv stille nogle spørgsmål til jer. Så vi håber, I vil have lyst til at være med i debatten, stille spørgsmål, kommentere eller hvad I nu måtte have lyst til. Så giv en markering, hvis I vil være med til det. Men vi starter med Camilla. Værsgo, Camilla. Tak for det. Jeg kunne godt tænke mig at starte med at sige, at når vi kigger på gymnasiet fra Danske Professionshøjskoler, så ser vi jo en super velfungerende ungdomsuddannelse på rigtig mange måder, og især på den måde, at I jo er med til at uddanne og danne nogle elever hos jer, som rent faktisk hos os udviser rigtig stærke studieforudsætninger, og i høj grad også gennemfører deres professionsbacheloruddannelse. Og det er jo godt, fordi som du siger, så mangler vi jo de unge mennesker ude i samfundet i nogle vigtige funktioner. Men det vi også kigger ind i er, at vi kan se, at vi sådan i stigende grad taber terræn i det almene gymnasium, at studerende i stigende grad synes, det er mere interessant, mere attraktivt at vælge universitetsvejen. Og derfor kunne vi jo rigtig, rigtig godt tænke os at få etableret både et samarbejde, det tænker jeg, vi er i rigtig god gang med, men også at bidrage til nogle forandringer i gymnasiet. Fordi hvis vi skulle sige det på den lidt mere kritiske måde, så kigger vi også set fra vores stol i uddannelsessystemet ind i et gymnasium, som vi synes måske har nogle tendenser til at være mere universitetsforberedende end almen studieforberedende. Og det handler jo noget om, hvordan fagene er skruet sammen, hele fagrækken, der jo i høj grad mimer videnskabsfagene og dermed de universitære fag.
Det handler selvfølgelig også om, hvem der færdes i gymnasiet. Det gør mennesker, der selv har taget en universitetsuddannelse, og dermed har en egen erfaring med, hvad det vil sige. Og det betyder, at der måske er mange elever i gymnasiet, der misser, at de faglige interesser, de rent faktisk har. Hvis man nu interesserer sig brændende for psykologi, eller for sundhed, eller for bevægelse, eller hvad pokker det nu kan være, så behøver man måske ikke at læse psykologi på universitetet, eller læse til læge, eller folkesundhedsvidenskab, eller læse idræt, fordi rigtig mange af de uddannelser, vi har ansvaret for, de indeholder jo også de fagligheder, som egentlig er ret populære fagligheder. Så vi kunne rigtig godt tænke os, at det kunne fylde noget mere, men også at det, at vi jo ikke har uddannelser baseret på videnskabsfag, men på en praksis, at det også kunne få en større plads i gymnasiet, sådan at flere elever rent faktisk også kunne både få øjnene op for, men også motiveres til at vælge andre uddannelsesveje end universitetet. Fint. Tak til Camilla. Maja, værsgo. Ja, tak for ordet. Det er lidt åbne døre, du løber ind, tror jeg, forstået på den måde, at vi jo også er rigtig optaget af, at vores unge har en helt åben horisont for, hvilke uddannelser de kan tage. Det er et problem for os, hvis de ikke kan se for sig det hele uddannelseslandskab, der er efter gymnasiet. Vi skylder dem, at de kan vende deres interesser mange steder hen. Så det er vi fuldstændig enige om. Og vi har selv på mit eget gymnasium haft et 2-årigt projekt sammen med Københavns Professionshøjskole, hvor vi har udviklet en række forløb sammen med nogle andre gymnasier også inden for fagrækkerne, for at prøve at åbne øjnene for de unge, altså med cases, med nye tekster, med alt muligt andet. Og de har syntes, det var super, super fedt. Og det har både været i, de har skrevet dansk historieopgave, det siger måske nogen noget, om velfærdsstaten. De har også været ude på Københavns Professionshøjskole og i sådan nogle play, learning labs, et eller andet. Jeg tror, at det er noget, vi skal udbrede til hele landet og alle steder. Det tænker jeg, vi kan gøre sammen. Jeg tror også, at der er nogle andre ting, man kan gøre, fordi der er også nogle fortællinger om uddannelserne hos jer, som er problematiske for os. Og det er sådan noget som, at de dygtige ikke bliver udfordret nok. Og den fortælling skal vi af med lige med det samme, og det skal vi finde en god måde at gøre på. Og det tror jeg, der er noget med, at vi giver nogle smagsprøver på den dybe faglighed, der er i jeres uddannelser. Og måske også viser dig, at det er en del af det, frem for at man kun kommer ud og bliver sygeplejerske. Men at der er enormt meget faglighed, som spejler noget af det, vi kan. Så der er mange ting på spil, og jeg er super glad for, at vi åbner debatten om det. Det giver rigtig god mening for mine elever i hvert fald. Ja. Tak til mig. Mads, vil du tage over? Ja, nu skal jeg prøve at sige det på andre måder, end det allerede er blevet sagt. Jeg synes, der kommer rigtig mange gode pointer allerede. Men jeg tror, jeg vil starte med at prøve at afgrænse problemstillingen og sige, at det er vigtigt, at vi får flere til at søge mod de 4 store professionsbacheloruddannelser. Der kan det almene gymnasium gøre noget, men jeg tænker, det er også vigtigt ligesom at sige, at det er en problemstilling, der også bliver løst på professionshøjskolerne med arbejdsmarkedspolitik og også med at se på efter- og videreuddannelsesmulighederne. Med det sagt, så har det almene gymnasium også en rolle at spille. Og hvis vi skal understøtte, at flere STX-elever ser de 4 store professionsbacheloruddannelser som en attraktiv vej at gå, så kan man jo med fordel se på, hvad er det, der driver uddannelsesvalg for gymnasieeleverne. Og så uddannelsespolitisk tænketank har vi heldigvis lavet en analyse, der lige præcis undersøger det. Og med, og det har andre gode kræfter, Eva blandt andet også. Og når man ser på det, så er det først og fremmest faglig interesse, der driver uddannelsesvalg. Så er det jobmuligheder og løn, og endeligt så er det beliggenhed, altså hvor uddannelserne ligger. Og der er også flere andre ting, det er ligesom de vigtigste parametre. Hvis vi ser på jobmuligheder og løn og beliggenhed og uddannelse, så tænker jeg, at den parkerer vi hos politikerne. Det tænker jeg ikke, at alle gymnasium skal stå til regnskab for, og måske heller ikke kan gøre så meget ved. Så det der tilbage, det er jo så den her, hvordan man kan understøtte den her faglige interesse for vejen mod de 4 store professionsbacheloruddannelser. Og som det allerede er blevet sagt, så
er jeg nok heller ikke helt sikker på, at STX er helt så gode til at introducere alle dele af de videregående uddannelser igennem deres undervisning og den vejledning, som underviserne jo også står for eleverne. Derfor så ser jeg et potentiale i, at man arbejder med toningen af fagene, prøver at se på, hvordan det faglige genstandsfelt fra de her 4 store professionsbacheloruddannelser i endnu højere grad kunne indgå i nogle af de fag, der er blandt andet på STX, altså som Camilla rigtig nævner, psykologi, biologi er nogle af de oplagte steder, hvor man måske kunne se en pædagogfaglighed, sygeplejerskefaglighed, nogle af de områder og genstandsfelter, de arbejder med i deres arbejdsliv på indgå. Og så tænker jeg, det bliver spændende at tale om, hvordan vi kan gøre det i løbet af debatten. Tak for det. Og Peter, så får du lov at reagere på alle de gode forslag, der nu er kommet her. Og det er virkelig nogle gode ting, I kommer med. Jeg har lige noteret sådan lidt undervejs. Og det er nemlig rigtigt, at vi ser lidt det her med, at fortællingen er, at STX er en uddannelse, som retter sig mod universitetet. Altså det er ligesom det, der bliver fortalt. Men vi ser jo netop også sådan set, at mange vælger professionsuddannelsesvejen. Og det er også en rigtig god vej. Nu kommer jeg selv fra et gymnasie, Skive Gymnasie, hvor vi har et rigtig højt andel, som går videre til professionsuddannelsen. Det er faktisk hele 38%, og 25% går faktisk videre til en af de her 4 store velfærdsuddannelser. Jeg fik lige min rektor til at slå det op for mig. Hvorimod andre steder, f.eks. Rysselsten, der er det kun 8%. Og det viser virkelig bare noget omkring, hvor vigtig forbindelsen mellem uddannelsesinstitutionerne i nærområdet det er. Både dels i forhold til det her med vejledning. De fleste elever, de får faktisk slet ikke vejledning, medmindre de aktivt opsøger det. Man afskaffede den individuelle vejledning for nogle år siden. Og så tror jeg virkelig også, det handler meget om, at man ser sig selv i uddannelsesstedet netop med den her virkelig stærke, dybe faglighed. Og det er derfor, at man vælger en uddannelse. Lige nu, da diskursen i samfundet, den er, at vi går og mangler de varme hænder. Det er ligesom det fortællingen er omkring velfærdsuddannelserne, at vi mangler de varme hænder. Men vi ved jo også godt, at vi mangler hænder mange andre steder på arbejdsmarkedet. Og i STEM-fagene, jamen der siger vi sjældent, at der mangler hænder. Der siger vi nærmere, at der er høj efterspørgsel på fagkompetenter, på ingeniører og sådan noget. Og som studerende, og som den, der skal ind på arbejdsmarkedet, jamen så hvis der er høj efterspørgsel, så føler man jo sig eftertragtet og virkelig betydningsfuld. Hvis man får at vide, at vi mangler varme hænder, så vær venligst at tage en professionsuddannelse og blive sygeplejerske, jamen så ser man jo et arbejdsliv for sig, som bliver stresset og hårdt, fordi man ved, at man kommer til at løbe meget hurtigt. Og der tror jeg, at vi skal arbejde med hele den her fortælling omkring, hvordan er det, at vi går til de her debatter. Det tror jeg er virkelig, virkelig vigtigt. Tak.